Vi er på et lager med krydderier hos vestjyske delikatesser. Og ja, hvad har vi haft af sæson? Vi er krydderier til rullepølse, kanel til risalamande og risengrød, og nu skal vi have grillkrydderier. Har I sådan her hos vestjyske delikatesser, har I sådan en sæsonsvingning? Jamen det har vi. Altså, ja. Nu her, der sender vi rigtig mange grillkrydderier ud, fordi vi skal have det til grillsæsonen. Altså når vinteren her, den snart vil være over, så går folk jo i gang med at grille. Ja. Og der har vi rigtig mange forskellige blandinger, og vi bruger også pesto og, til dip og tapenade og hvad den ellers skal finde på. Og ja, der er simpelthen alt muligt, der kan bruges til grill. Det er jo egentlig bare en smagssag, hvad man kan lide. Hvornår begyndte I at arbejde i krydderier, ud over det, I selv havde på hylderne inde i køkkenet? Jamen, hvor startede vi i? 2013, ja. Der startede vi med krydderierne, som en produkt, vi begyndte at, ud over det honning, vi havde i forvejen. Men derfor, et par år før, der startede vi jo på gårdbutikken. Ja, så det, der var begyndelsen i jeres arbejde her, det var gårdbutikken? Det var gårdbutikken, ja. Og så, med honning og... Ja, det var med honning, og på daværende tidspunkt var vi mere nødt det her regional madkultur i Vestjylland. Og det var sådan lige under opstart, og der var sådan en masse lokale producenter her fra Ringkøben og Holstebro og... Ja, Ausumgård var også med. Ausumgård var med, ja. Og der var sådan flere producenter med der. Og der solgte vi sådan en del af deres produkter i gårdbutikken. Og så har vi været på en marked rundt omkring i området her med vores honning i Holstebro. Sådan lige. Og der er vi kommet til at stå ved siden af en ældre herre, som solgte krydderier. Og så skulle vi jo så prøve at have noget med hjem. Og Sonja kan ikke rigtig tåle en masse af de der E-numre. Og tilsætningsstoffer i det hele taget, smagsforstærker og sådan noget. Så vi brugte faktisk kun salt, peber og paprika. Det var, hvad vi kunne finde ud af med krydderier. Ja. Så lige pludselig så havde vi jo rigtig mange andre forskellige krydderier, der kunne bruges. Ja. Og det var bare dejligt. Det var en kæmpe eventyr at komme ud i og skulle bruge en masse krydderier. Så overtog jeg... Jamen, så på et tidspunkt, så skulle vi have bestilt nogle nye varer til butikken. Og så havde han faktisk afhentet det til en. Og det gik så i vasken. Og så ringede vi, og det var vi lidt ærgerlige over, fordi vi kunne godt lide de der ting. Og folk, der kom fra byen og opland, kom og købte i gårdbutikken dengang, kunne godt lide det også. Og så havde vi snakket, så sagde vi snak om en aften, at det var lidt træls, fordi det kunne vi da godt tænke os at arbejde lidt med. Og så ringede vi til ham, og så spurgte vi efter, om vi kunne købe en egen, men han var ved at holde, og så det var ikke. Så siger han, hvad med, om du lærer os op? Så startede vi vores vestjyske delikatesser, og så der er et år, halvandet, da han var pensionist. Så vi beholder vores arbejde, vi deler i porten. Altså vi laver regnskaber, som man nu skal, og så det halve deler vi overskud. Ja. Så kunne han køre som sælger for os. Ja. Så når du er pensionist, så er det vores. Så vi startede med ingenting skrevet ned, kun mundtlige aftaler, ingen forretningsplan, ikke noget som helst. Det er jo alt det, man ikke må gøre. Det er lige nok alt det, man ikke må gøre, og det har givet nogle udfordringer hen ad vejen. Så det har været lært på den hårde måde. Vi har så en lille fordel, fordi jeg har været ansat af Fødevarestyrelsen i mange år, som køkkontrollør på en slagteri. Så jeg kendte lidt til de der fødevareregler, der var. Fordi det er også noget, man skal have styr på, når man starter sådan en fødevarevirksomhed op. Ja, det kan knække en virksomhed, hvis man ikke har styr på lige det. Lige nok. Så det var sådan set den måde, vi startede på. Ja. Men han kørte så ikke kun i halvanden år for os som sælger, han kørte faktisk i 5 år. Ej, hvor flot. Så, det var guld værd for os, og vi havde en, der var glad for at komme ud til de forskellige butikker og tale kunder. Vi startede med at kun have 3 gårdbutikker at levere til, og lige pludselig så havde vi jo bare 100. Ja. Altså,
Og nu har vi næsten 200. I leverer til 200 gårdbutikker. Ikke gårdbutikker, men specialbutikker og, ja, og delikatesser også. Ja, vinforretninger, ja, blomsterbutikker, ja, og alle, ja, der laver noget med gavekurve. Ja. Og der, hvor I sælger til, der har I, det står også på jeres hjemmeside. Det gør det, ja. Der står en liste, der står, hedder Find Forhandler, så står de alle sammen, ja, i postnummerorden, så, ja, det er dejligt nemt at finde. Ja. Men hvad skete der så? Gårdbutikken? Jamen, så, hvad skal jeg sige, da vi så var kommet godt i gang, ikke, også, så er det jo det her Formland i Herning. Og så tænkte jeg, jamen, det skulle vi måske lige prøve også. Og vi har stadigvæk ikke nogen forretningsplan. Vi har stadigvæk ikke, altså, vi starter op sådan, at vi har ikke købt mere end det, vi kunne betale, så vi skyld ikke nogen. Okay. Så det er sådan, starter lige stille op. Så vi tog med på Formland, så skal jeg ellers love dig for, at du har mere styr på at tale. Jamen, vi fik 67 ordre dernede, og 19 efterfølgende, og det var første år, vi var i gang, og vi havde begge to fuldtidsarbejde. Så det endte jo med, at jeg måtte ringe til mit arbejde og sige, at jeg tager orlov nu. Ja. Jeg har ikke tid til at lave mine regnskaber. Jeg sad og lavede regnskaber. Og vi havde ingen varer på hylder, og det tog 100 år, inden kunderne kunne få deres varer. Men de var nu så søde alle sammen. Ja. Heldigvis for det. Ja, de forstod jeres problem. Ja. Og I fik varerne hjem. Hvor får I råvarer fra? Jamen, vi køber det af en tysk firma. Ja. Det er jo så en... vores tidligere, han blev overtog det fra, han havde, og det er en firma i Tyskland, som har importeret krydderier fra hele verden siden 1930. Og der er jo nogle, jeg skal sige, nogle strikse krav med pesticider og alt sådan nogle ting, og hvis vi selv importerer det fra de forskellige lande i hele verden, så skal vi selv stå for alt den der, og sker jo sådan en tilbagetrækning, eller noget, vi er kasseret på grund af for høje værdier, jamen så står vi med det økonomisk. Så vi giver lidt mere for det, og så er det en firma, der specialiserer sig i det. Så der er noget sikkerhed der? Så for os er det en sikkerhed. Ja. De har stor laboratoriekontrol med hver eneste sæk, så der kommer en mangesidet rapport på hver eneste sæk. Hold da. Så det er der ret godt styr på. Ja. Det er, kan I få de råvarer, I gerne vil have? Eller har coronaen også spillet ind der? Nej. Og det har det faktisk ikke, nej. Vi kan begynde at mærke, at priserne stiger lidt på de forskellige ting. Det er det altså ikke gjort nu i 2-3-4 år. Det er sådan nogen lunde værd. Der er sådan nogle ting, vi så har købt lidt ekstra hjem med her, fordi vi hørte, at de ville udgå, fordi der var nogle grænseværdier, det produkt ikke kunne overholde på grund af, ja, der er de her EU-regler, så vi lige købte en ekstra sæk hjem. Eller, har I så mærket, om forbruget af krydderier er stedet her i coronatiden? Altså, vi var virkelig, jeg synes, vi var hårdt ramt, da de hele Mette Frederiksen meldte ud, ikke også? Alle folk gik jo i flyverskjul, og alle folk skulle passe på deres, kassekredit og alt sådan ting, og hvornår må de åbne og alt sådan ting. Men da det hele så faldt lidt til ro igen, og vi kom hen der over sommeren der, hvor danskerne så valgte at blive i Danmark og holde ferie, så stak det helt af, for os i hvert fald. Ja. Så fik vi nok at lave så igen. Så der fik vi nok at lave. Ja. Det var dejligt. Og der havde, altså folk havde jo pengene sådan set, ikke også? Nu er de sparet op, 20-30-40-50.000, de vil bruge på at tage på ferie, ikke også? Ja. Dem tager vi så på i Danmark, og så skal vi have en god bøf og en god vin, og vi skal have en god lokalt produceret øl, og så skal vi også have noget krydderi af det, og det kunne vi mærke i hvert fald. Ja. Men I laver ikke kun krydderier, I har også noget olie? Ja, vi laver krydderolier, og så laver vi sennep, og der bruger vi vores egen honning til at søde den her sennep, så det har en dejlig, lækker smag. En kraftig grundsennep, vi bruger, og så kommer der lidt forskelligt i. Altså, selvfølgelig julesennep er det også sæson for jul, altså, så har vi jo noget til med nogle julekrydderier i, med kanel og lidt forskellige, jeg kan ikke engang huske, hvad der er i. Det er længe siden, der har været jul for os. I er hurtigt videre til noget nyt. Og så... jamen, så bruger vi jo honningen til at søde med der, og vi laver også honning med smag.
med havtorn, hyben og ingefær og så forskelligt. Ja. Ja. Og vores krydderolie, det er en, ja, det kan godt sige, det er morsøolie, vi bruger, vi køber, og så tilsætter vi nogle krydderier, chili eller noget andet, ja. Og så står det og trækker 3-6 uger på lager, og så får det sådan en naturlig, skal sige, så der er ikke sådan noget tilsætning i det eller noget. Nej. Så har I også på jeres hjemmeside, at man kan abonnere på opskrifter til morgenmad og frokost og aftensmad. Hvordan kom I i gang med det? Jamen, vi er så heldige, at vi har et mediebureau, som hjælper os med de ting, og det er jo nogle dejlige unge mennesker, som bare har rigtig mange idéer. Og der, vi har også, når vi har stået rundt på forskellige fødevaremarkeder, blevet spurgt efter, om vi kan nogle opskrifter, om vi kan et eller andet. Altså, vi har mange, mange tips og idéer, når vi står der med smagsprøver, folk kan smage vores ting. I hvert fald noget af det, et udvalg af det. Men vi har ikke lige noget på skrift, sådan. Vi har en flyer, som der står lidt tips, men det er sådan set også, hvad der er der. Og så kom vi på den idé, at de sagde, jamen, vi kan lave sådan en madplan. Mm. Og det startede med, og så er der rigtig mange, der er kommet til os og sige, det var bare så dejligt. Ja. Og så, altså det koster jo ikke noget, altså, de skal bare selv tilmelde, om de gerne vil have den. Ja. Det er service. Og vi har jo sådan 2-3 kokker, vi sender nogle krydderier til, som så smider det på vores Instagram og tænker sådan. Og det er nogle af dem også, som har kommet med idéer og opskrifter. Ja, der er mange af dem, der kommer med opskrifterne. Ja. Og så har de der unge mennesker, vi har til at for det mediebureau, der er, de er gode til at samle det og få det sat i system. Ja. Det synes jeg, det er rigtig godt. Vi har fået rigtig mange gode tilbagemeldinger på det. Det har vi. Hvor mange forskellige krydderier kan I levere? Jamen altså blandinger forskellige og varenummer i det hele. Der har vi 264, tror jeg, vi er på nu. Krydderidelen, der er 210 cirka, og så har vi de andre ting også ved siden af, altså olie og sennep og honning, og så har vi også bolcher, det får vi også fra en gammel tysk bolcherfabrik, og det er også helt uden alle de her tilsætningsstoffer og endnu med den naturlige farve og smag, så kan jeg også spise noget. Ja. Det er fint. Og for 4 år siden begyndte vi med en økologisk linje også, så vi har lidt økologisk krydderier også. Ja, der er cirka 50 forskellige, 50 varer, og vi laver nogle nye, der hele tiden. Vi udvikler nye varer hele tiden, nye krydderiblandinger. Ja. Også lige nu her til grillsæsonen har vi også lavet nogle nye. Vi lavede faktisk i august sidste år. Lige lidt problemer med at få tingene til at smage, som vi gerne vil have. Men vi fik lavet nogle nye, og det har vi gavn af nu, fordi nu har grillsæsonen virkelig snart startet op. Ja. Så der kommer nogle nye varer ud. Og det, idéerne får vi jo, når vi står rundt på fødevaremarkedet og snakker med de forskellige lokale kunder, der er i det område, hvor vi er. Nu har vi lige været i Nordjylland og stå, og så kommer de også med mange idéer. Ja. Så vi kender nogle egnsretter også. Ja, lige præcis. Ja. Altså, og hvad med det, og hvad med det? Kan I lave noget, der smager sådan og sådan? Og, ja. Og så får vi selvfølgelig rigtig mange idéer fra familie og venner. Og jeg har en kusine, der kom med en opskrift på noget kebab krydderiblanding, om vi ikke kunne lave det, og den smager altså super godt, så den har vi så også sat i produktion. Ja. Altså, men det starter gerne med nogle idéer, og så udvikler vi derfra. Ja. Og vi har også lidt, der er nogle kunder, der kommer med en opskrift, som om vi kan lave den for dem, og nogle af dem får vi lov til at ligesom markedsføre i vores produkter også. Brede ud til større offentlighed. Ja. Vi laver også krydderiblandinger for andre, som vi ikke sælger. Ja. Altså, vi laver det kun til dem. Altså, så har de sælger de der deres eget navn? Ja, de, altså, vi laver kun blandinger for dem. Hvor der er private labels på. Ja, selvfølgelig. Det er jo godt. Ja. Og I har opgivet jeres gårdbutik? Jamen, det gjorde vi, fordi vi begyndte altså, vi bruger ikke så mange penge på reklamer. Nej. Fordi sætter vi en reklame i Jyllandsposten eller en anden, altså, der er ikke så mange, der ser det, og vi får ikke rigtig noget ud af det. Så derfor har vi valgt at tage ud og ligesom at præsentere vores produkter ved nogle fødevaremesser og sådan nogle ting. Og vi prøver på sådan at fordele det lidt rundt i landet. Og det har vi fundet ud af, det giver meget mere, fordi hvis der kommer en kunde hen og smager noget, og de køber det,
og de siger, jamen vi er sgu grund nogle flinke mennesker, de to der, og det smagte også godt. Siger de bare til fire andre, og så to af dem, vi køber. Det er meget, meget bedre. Så virker det. Så det virker, det er det, vi har fundet ud af, at det, ja. Det skal vi, det er det, vi bruger vores tid på også. Ja. Så det er en af arbejdspladserne, I har, og så herinde i lokalerne her, ja. hvor I blander og ja. Pakker. Og så. Men altså, gårdbutikken, den var vi simpelthen nødt til at lukke, fordi altså, der var to år, vi ikke havde en eneste fridag, fordi krydderiblandinger her, det er jo fra mandag til fredag, og gårdbutikken havde åbent i weekenden, ja. Så vi var nødt til at vælge, ja. Hvad vi ville. Altså, jeg skulle have en ansat til det, og så meget af omsætning er der heller ikke i en lille gårdbutik. Nej. Så derfor med grejende hjerte valgte vi at lukke den. Ja. Det var lidt, fordi det var Sonjas idé, og det var hun lidt ked af. Men vi er nok glade for det nu, ikke? Og så børnene boede hjemme på det her tidspunkt. Så havde de været i by og sådan noget, og så kunne de ikke komme op og alt sådan noget. Og det ville vi simpelthen ikke. Der er blevet mere ro på her. Der er blevet mere ro på nu. Ja. Og så kom ordren ind på computeren, og så blander jeg pakker. Og ja, altså jeg står inde i rummet ved siden af herinde og blander alle krydderier. Ja. Og så putter jeg på glas, og kører dem over og sætter etiketter på. Sådan jeg har alle varer, der ryger ud af virksomheden. Hun har alle kundekontakt, hun har alle regnskab og sådan noget. Så og det er hende, der er sådan ligesom er ansigtet ud af til kunder og sådan noget. Jeg har det meget bedre med at bare gå hjem og have styr på, hvad har vi i de forskellige steder. Ja. Men også der, altså når vi havde jo ingen forretningsplan, og vi havde ikke bestemt noget som helst om nogen som helst ting. Og lige pludselig havde vi bare mega travlt. Hvad gør vi så? Man gør bare det, man er allerbedst til. Og så blev det sådan en helt naturlig arbejdsfordeling af, hvad man gjorde. Ja. Jeg holdt så ret hurtigt med mit arbejde, og så som regnskabsassistent, og Jamen, tog lidt længere tid om at sige op. Jeg har haft det samme job i 8-7 år. Jeg er sådan lidt, jeg er så vestjyde, så jeg ved, hvad jeg har. Så hvis du passer dit arbejde, så kommer der en check hver måned. Så jeg skulle sådan lige skubbes lidt ud over kanten. Jeg fik så overlov i 3 måneder, og så en måneds ferie. Og så fik jeg med snakket til en overlov mere på 3 måneder. Men så kunne jeg ikke trække den længere, så 1. januar 2018, der sagde jeg mit job op. Og så blev det til krydderierne. Det var lidt scary for mig i hvert fald, men jeg har ikke fortrudt det. Det har jeg ikke. Hvad er de store udfordringer ved at drive sådan en, jeg vil godt kalde det en lille virksomhed, for I er jo 2 medarbejdere. Hvad er de store udfordringer? Jamen, der er jo mange ting, vi jo ikke var dygtige nok til, som vi ikke har haft, jeg skal sige, fordi vi har haft sælger på en tidspunkt til at lægge og køre for os. Men butikker, de gider sgu ikke de sælger der længere, fordi så kommer de, og så er det ikke tid, fordi så er der mange kunder i butikken, og det er jo der, de skal tjene deres penge, ikke også? Så der er jo mange ting, og så er lige sådan det der zoom i verden. Ja. Altså vi er jo omkring, vi er 60 begge to nu, ikke også? Og så når vi har gået herud til kl. 7, og så til kl. 4 om eftermiddagen, skulle vi så til at bruge tid på de der, så det har været udfordringer for os. Ja, at bruge tid, det skal det er på de sociale medier. Vi startede i 2013, og vi kom først på Facebook med firmaet i 2014, altså et år efter, at vi var startet firmaet. Altså, det er jo ikke lige det, man er vant til. Nej, og så lige pludselig, så skulle man både på Instagram, og man skulle have en hjemmeside, og hjemmesiden ned skulle være sådan, så der bare var de private, de kunne købe derinde, men også en side sådan, så alle vores forhandlere kunne handle derinde. Altså, det kunne de jo bestille varer derinde. Altså, der er også mange, der ringer, men i dag, der er der flere og flere, der bestiller, når det er, de har tid, så det er jo dejligt nemt bare at gå ind på nettet og bestille varerne. Så der har I fået hjælp af teknologien, men det havde I ikke i starten. Nej. Der var mange ting, der skulle læres. Vi kan se, at der er mange af vores forhandlerkunder, som bestiller efter butikken har lukket. Ikke? Og så er de tid, så måske får lavet aftensmad, og børnene er kommet i seng, eller hvad det, ikke? Også, og så sætter man lige med iPad'en eller computeren, og så bestiller man lige. Og vi har sådan, at vi har næsten fra dag til dag levering. Så hvis de bestiller inden kl. 10 om formiddagen,
så gør vi alt for, at de er ude samme dag, så de har dagen efter. Så er I også kvik der. Ja, det er det. Ja. Og så har vi også en ting mere, som rigtig mange kunder er glade for. Fordi når de køber hos nogen, så skal de købe en kolli, som enten er 6 eller 12 stykker, eller hvordan det er. Vores kasse er der 20 stykker i, men du kan bestille bare et stykke. Altså du kan bestille lige det, du vil. Og der er mange af vores kunder, som ikke vil have lager. Så de kan have 7 til at stå på hylden, eller 5, eller 3. Jamen, så er det, de bestiller. Ja. Så det kan I tilpasse? Det kan vi, ja. Så det sender vi bare det de har brug for. Ja. Og det er der rigtig mange, der er glade for. De skal ikke købe for en vis sum penge. Der er selvfølgelig, hvis de køber for 3.000 netto, jamen, så sender vi det fragtfrit. Så det er der mange, der prøver på at ramme lige på det. Ja, det er klart. Ja. Ja. Det var en snedig ting. Ja. Mm. Ja, men tak for, at I ville fortælle om jeres virksomhed og jeres erfaringer. Og held og lykke med det i fremtiden. Tak skal mange have. Tak. We'll be right back.